Hej sammen, Steve Rust her, og i dag er det den 15. november, ja, 2016. Og i dag er Watch Dogs 2 udkommet til Xbox One, PS4, ikke PC, nej, ikke PC, desværre. Om 2 uger, farvel PC, farvel. Så har jeg den her. Ja, den her, ja. Og hvad er det her? Det er mor. Det er nemlig sardiner. Åh, så dejligt varme. Åh, alt for olie. Uha. Åh, fisk. Åh, de her fisk. Mmm, hold kæft, de bare varme, de her. Jeg har spillet her selvfølgelig i en pose. Jeg har forbestilt San Francisco Edition, for den ikke indeholder ekstra indhold af spillet. Ja, ekstra til spillet. Spillet er udkommet til Xbox One og PS4, men det kommer om 2 uger til PC i hvert fald. Jeg ved, at det bliver et Wii U, egentlig, når jeg tænker over det. Nå, lad mig prøve at åbne spillet. Æsken. Ja, æsken. Jeg mangler en kniv, gør jeg ikke? Min hånd. Au. Sådan der. Okay, så fik jeg åbnet uden kniv. Så, nu ligger den på jorden. Eller gulvet. Ja, gulvet. Ja, ikke jorden. Nej, den er ikke udenfor. Nej. Spændende, ikke? Prøv at se på den her dejlige pap. Ja, ja. Her er figuren af Marcus Holloway, hovedperson i spillet. Det var noget med, hvis man købte Wrench-figuren, som også er med i spillet. Ja, han er en af Marcus' venner i Dead Sec i hvert fald. Man kan faktisk kombinere dem sammen i hvert fald i en. Jeg vil lige prøve at tage den. Nå, der er sgu en snor, det så jeg slet ikke. Jamen altså, hvorfor har jeg ikke opdaget de her snore egentlig? These nuts! Nå, jeg vil prøve at åbne. Hvordan pokker? Ja, jeg giver op. Men altså. Oh, Zodiac Killer Mission. Jeg har spillet her bag en kuvert. Postkort, fedt. Sådan ser det ud af folk med postkortene ud af folk. Marcus Holloway, hovedpersonen, spillet. Og så lidt af San Francisco her. Og så kuverten, ja, som jeg allerede har sagt. Her er spillet, som folk allerede kan se lige nu. Into the Hacker's World. Hacker's World. Fanden danglish lige der. Ja, så vil jeg gerne lige åbne æsken her fra sofaen. Ligesom jeg ligger ret mere rart i hvert fald, i forhold til at sidde på en stol. Jeg vil bare åbne den her. Pokkers også. Screw you, Ubisoft. Hvorfor gør I det her mod mig? Jeg kan slet ikke åbne den her. Men så for pokker det også. Endelig. Vi skal bare åbne en anden æske. Nå, det var sgu da hurtigt. Okay, så sådan her ser det ud i hvert fald. Æsken indeni. Og ja. Så står der noget med season pass, som man også kan købe. Ja, sæson pass, ja. Og så lige for under her. Og så er der Ghost Recon her, som de reklamerer for os i hvert fald. Så ja, det kommer jeg til at se frem til i hvert fald at spille. Eller faktisk skal jeg prøve i hvert fald for det meste. Og så har jeg min tur også Core her. Eller ikke Core, men så får jeg stillet serien. Og så den her, det er et papir til Wrench i hvert fald, som folk nok også har hørt om i hvert fald fra spillet i hvert fald. Han er Marcus Holloways ven i spillet også. Eller en af hans gruppe, eller fra gruppen i hvert fald af DeadSec. Jeg vil se frem til at se ham i hvert fald i spillet. Og i aktion. Det var spillet her. Hvad fanden? Er det her kort? Og det er sgu da kortet. Okay. Så det her er kortet. Er spillet, hvis ikke den er. Det ligner sgu da GTA, det her. Nå. På en måde. Ja. Og så har vi stickers her. Stickersene her i hvert fald. Og jeg har set frem til at bruge de her stickers på min computer. Eller min bærbar. Fordi jeg tænkte bare, at jeg ville lige pynte lidt op på min MacBook. Ja. Jeg er så sulten lige nu, at jeg godt kunne trænge til at æde de her dejlige skinke. Så kæft for det ser slasket ud. Hæftig bare slasket her. Og se den lige. Prøver. Okay, så det var Watch Dogs 2 San Francisco Edition. Jeg ser virkelig meget frem til at spille det. Ja, spillet det hele taget. Og så lige lave et let's play af spillet i hvert fald for jer derude. Som ser min video i hvert fald på min kanal og det hele taget YouTube. Men til sidst vil jeg lige gerne prøve at se om jeg kan få åbnet den her, fordi jeg fik ikke vist den helt nu at tænke over det. Så altså, den kan jo godt forbindes med Wrench fra, altså figuren Wrench. Altså der er blevet lavet en figur af Wrench fra selve spillet i hvert fald. Den kan man godt kombinere sammen i hvert fald med den her figur, så snart jeg kan lige få åbnet den her i hvert fald. Hvilket som er ret svært. Ja, det virker ret svært nu at tænke over det. Det var så åbningen af Marcus Holloway. Så sådan ser figuren ud i hvert fald med Dead Sec på hans mobil i hvert fald. Så
Det bliver fandme fedt at prøve i hvert fald. Hold kæft, hvor er jeg bare sulten. Ved I hvad? Jeg har bare de her dejlige cheeseburger, ikke? Jeg kunne bare sidde og æde de her hele dagen. Eller faktisk bare én. Ja. Ja. Hæft, det smager godt. Så ja, det var Watch Dogs 2 San Francisco Edition. Jeg glæder mig virkelig meget til spillet, som jeg også lige sagde her i forleden. Og jeg skal jo bare lige rydde op. Ja, der ligger rod her på gulvet, i hvert fald. Ja, både plastik og figuren her, som jeg vil stille et eller andet sted derhjemme. Lige nu er jeg ikke hjemme, i hvert fald. Hold kæft, det er en nice pistol, ja. Fed telefon. En iPhone. Watch Dogs 2. Folk burde prøve det. Jeg håber bare, I vil følge med på min kanal for at se Let's Play af spillet, i hvert fald. På min kanal, i hvert fald. Håber I også nød mit video. Det er super, hvis I følger med på min kanal. Watch Dogs 2. Ja. Yeah. Jeg vil bare spille det. Ja. Yeah. Spil. Hvad synes du? Prøv at se den. Sardiner. Ja. Sardiner.